der war gerne rein. Ja, ud med kæber. De tager en kraft sammen ud nu. Ud med kæber. Okay, Fæller også har rimelig god. Han er fint. Han er fint. Vi spiller med den. Han er godt set ikke opdateret, hva'? Ja. Fordi jeg er så dårlig, hva'? Velkommen til Blue Water Arena. Det ligner det stadion, vi spiller på i Kazakhstan her for et par år siden. Der er ikke noget at gøre med det, vi spiller på normalt. Men, kom så! Fino! Er du grøn? Forland, jeg er rød. Er du grøn? Fra højre mod venstre har vi Mick og Ryan. Tak. Der ligger ud af et aggressivt løb fremad. Okay, jeg kommer der. Ej, det er lækker lige her. Hvor skal I hen, gutter? Så, nu begynder det lige. Ej, kongeafslutning! Hvem var det? Ja, Løn. 1-0 på mål. Det er fint, Løn. 1-0 stads. Ja, ja. Så har vi målspark til Van Buren og Ryan. Ja, du brauker. Fin frisør, han har ellers sådan her. Oj, det bliver lidt en skævret, men der er en, der står klar. Hvem har vi det? Er det Fæller, der har bolden? Fæller driver bolden op ad højkanten. Spiller den frem til... er det Van Buren? Oj! Dårlig afslutning. Det er faktisk... det er meget lige det, vi ser på træningsbanen. Så kører vi ud på kanten. Ryan Gassel. Ryan Johnson. Oj! Ja, vi har... Rødt, så vigtigt skader. Nej, der er skader. Er det en hamstring, eller hvad? Er det en hamstring, eller hvad? Fumler. Ej, en kongeaflevering. Så er der et friløber. Er der? Øj, den går ved siden af. Hjørnespark. Godt taget af målmanden. Så bliver der trykket vildt på alle knapperne. Der er ikke nogen, der ved. Den er forbi mål. Desværre, kom igen. Åh, vent så. Så får Mensa den, og så begynder han at lave lækkert. Ja, så mister han. Så kører kontra. Så kører kontra. Nu kører vi omstilling. I midten. Det er Kasper Nielsen, der spiller den ind over der. Og der er mål! Fri spark til målmanden. For Myhren laver stopfinden. Han driver lidt frem og tilbage. Spiller den ind over. Og der er panik ind i forsvaret. De tyrer den væk. Jeg troede, han var solgt. Men han er åbenbart stadig... Det er fandme godt lavet, det der. Åh! Vi skal, jeg skal ind og handføre, ven. Okay. Åh, der bliver han overtrumpet. Den er jo gammel på det hold der. Han vil gerne have anforbindet til anden halvleg. Men Kasper han siger, Nixon, det sidder på mig. Jeg bestemmer. Det er åbenbart det samme her i klubben. Lyng er under tøflen til Kapper. Og sige, kvaliteten den er rigtig, rigtig dårlig. Man kan godt se, at de ikke er vant til at spille fire med de drenge. Så, friløber, skyd på den første. Nej. Hvor har vi meget chance, mand? Van Buren, han kan jo godt snakke lidt dansk, som I kan høre. Michael Jacobsen er på tilt igen. Og så er der friløber igen. Kom, så skal der være mål nu. Han er ude af målmanden, men han brænder! Nej! Ja! Er det Van Buren, der sidder lige? Hvor er det godt spillet, det der? Jamen, så er spotdommen jo i gang. Er det Eisen ud? Er det en spokhund, der sidder ham, der kan sige? Han er helt væk, jo. Du Brauger, han er lidt på skovtur. Han prøver ellers sit bedste. Men hans holdkammerater herinde er ikke helt tilfreds med ham. Oj! Ja, han er nipper. Så kommer han igen! Oj! Vi har straffe. Der er straffe. Jeg tror, det er Jacobsen, der skal tage det straffe. Leon. Leon Jessen får rød billet. Sikken start på hans karriere i Esbjerg. Første kamp. Pst, ud med dig. Nej! Martin! Hvor er det godt spark? Jeg læser ham jo! Øj, han er nede på maven og rullet. Øj, hvem er det der helikopter? Ej, det er også på tiden. Nu begynder de at snakke om, at dommeren har været imod dem hele kampen igennem. Det er lige hvad vi snakker om. Så kommer Kevin Mensa. Kevin Mensa! Hvilket mål! Skal vi sige en gang mere? Jeg må bare sige, det er en god first timer. Men vi går tilbage til en af Mensas første kampe i klubben, hvor han laver to mål mod Aalborg. Og jeg synes, at der skal prøves for distancen snart. Det er nok den eneste måde, I kan score på. Målmand også bare mellemhånd. Ej, de er oppe at stå begge to. De tror lige, men de er lige oppe at lukke til osten. Det er en der Emil Lyng, der får skudt også. Kom igen, bare sæt dig ned. Sæt dig ned. Vi kan koncentrere dem der herovre. Skåre på det, bro. Anders Sumi, der ved ikke, hvad han laver. Jonas Jensen, der er fremme. De satser hele butikken. Der er også kun 6 måneder tilbage. Sparke Jonas. Og løb op. Gavn. Og så skal det. Omstilling. Hå, løb. Omstilling. Hvorfor spiller han den ikke? Jamen altså. Bakker på mål. Den er god. Er langt over mål. Og vi er færdige. 3-0 sejr til Ryan og Mick van Buren. Hvad har I at sige til jeres forsvar over den elendige indsats, I er kommet med i dag? Åh, undskyld. Jamen, det er svært at sige.
hvad der går galt. Men igen, vi har ingen keeper hele anden halvleg. Det er det, der giver udfald i dag. Kan det være noget med jeres evner at gøre? Er I ikke gode nok? Generelt? Overhovedet ikke. De scorer tre mål, og vi har tre fejl af keeperen, så... Super kort. Hvem scorer flest mål? Jeg scorer tre mål. Han har tre oplæg. Det er fint samarbejde, tror jeg. Ja, okay. Jamen, hvad siger I til jeres modstand? Var det i orden, eller var det under niveau? Lidt under niveau. Det er fuldstændig styr på det. Jamen, tillykke med sejren. Det var en fornøjelse. Til sidst? Ja, men Emil, han vil gerne lige komme ind med noget mere. Jeg vil bare sige, at når vi er på træningslejr, så sidder mig og Kasper jo ikke og spiller FIFA ugen ud. Du træner? Vi træner hårdt. Hvis vi har fri, så er det ned i styrken. Og ikke foran skærmen. Det var alt. If you believe that... Programmet blev præsenteret af Oddset.